Lars Christian Lilleholt, jeg ved, at der er folk inde på Christiansborg, der hiver i dig. Du skal have stillet nogle spørgsmål i Folketingssalen, men du har lige lovet at blive hængende til et par spørgsmål. Der er måske nogen, der vil se det her som en modsætning med, at I har indgået en energiaftale med alle Folketingets partier med henblik på at gøre Danmark grønnere. Hvordan vil du sige så, at sammenhængen er mellem olie og gas, som altså har fået sit eget afsnit i aftalen fra Nordsøen, og så ambitionen om et grønt Danmark? For mig at se, at der ikke er nogen modsætning der. For mig at se, så er det således, at der bliver brug for olie og gas mange år ude i fremtiden. Og derfor så kan man sige, at olie og gas vil komme til at udgøre en central del af den danske energipolitik rigtig mange år endnu. Og så glæder jeg mig meget over, at når man kigger på, hvad er CO2-belastningen ved produktionen af olie og gas i Danmark, sammenlignet med, hvad den er i andre lande, så man bare siger, at så er vi jo virkelig verdensmestre i Danmark. Det er ikke på grund af regeringen eller os, der sidder i Folketinget. Det er på grund af, at vi har en branche, som i den grad er i front. Det synes jeg, der er grund til også ved et møde som det her at glæde sig over. Og jeg vil også stærkt opfordre jer til, at de kompetencer, vi har, at vi også bruger dem, også eksporterer de kompetencer. For vi kan virkelig noget på det her. Vi er virkelig dygtige til at sørge for, at der kommer mest mulig olie op, og både i forhold til CO2-udledning og i forhold til klimabelastning, i forhold til miljøbelastning og alle de udfordringer, der er jo forbundet med at trække olie og gas op af Nordsøen og andre steder. Det er en vanskelig opgave, men der må jeg bare sige, at der er grund til at klappe hinanden lidt på skulderen. Og så er jeg jo glad for, vil jeg også godt sige, at vi lavede en energiaftale, hvor man jo konstaterer, at vi skal fortsætte med at søge efter olie og gas. Det var jo godt. Der var jo nogle partier i Folketinget, som synes, at det skal man ikke gøre. Og det var jo således, at indgangsbilletten til at være en del af energiaftalen, det var, at man også var en del af den aftale. Så man kan sige, at det bliver måske en lille smule lettere fremadrettet. I hvert fald bliver det lidt sværere for de partier, som bekæmper, at vi skal gøre noget i forhold til olie og gas aktiviteter, og fortsat være stærk på det. Det bliver ganske vanskeligt. Og ganske vanskeligt bliver det jo også at påpege, hvor skal de mange penge så komme fra. Altså, vi står midt i en massiv grøn omstilling. Det er ikke gratis at lave grøn omstilling. Det tror jeg, de seneste ugers debat har tydeligt gjort. Og skal vi finde penge til den grønne omstilling, så er det jo, kan der jo ikke bare udskrive checks. Så skal pengene jo også stå på bogen og være der. Og der må man bare sige, at der har olie- og gasaktiviteterne jo i den grad bidraget til, at vi har råd til den grønne omstilling, vi er godt i gang med. Ja, ikke bare det. Det er jo et væsentligt fundament under vores velfærdssamfund. Men den seneste prognose viser så, at Danmark ikke vil være selvforsynende med olie længere. Hvad ser du som konsekvensen af det? Jamen, det er jo ganske tydeligt for enhver. Det kommer ikke bag på os. Prognoserne, der er, de overrasker ikke. Konsekvensen af det er jo, at vi kommer til at importere, at vi bliver netto, eller vi bliver importør af olie, og også på et tidspunkt på gassiden. Det er klart, det udfordrer os. Men det gør jo så også, at vi for eksempel på gassiden jo også kigger på andre ting, biogas og så videre, som kan indgå som erstatning for en del af det i hvert fald. Det bliver nok svært at erstatte det 100% og fuldt ud. Men skulle jeg give en opfordring til branchen, så er det i virkeligheden at synliggøre noget mere, endnu mere. Det ved jeg jo, at Olie Gas Danmark med Mads Næsby i spidsen gør rigtig, rigtig meget for. Men synliggøre endnu mere den meget, meget store betydning, som olie og gas har for den danske samfundsøkonomi, og herunder også hvad den miljømæssige meget lille belastning, der er. Fordi det fremgår trods alt i olie-gas-strategien, at der er et potentiale fremadrettet også for olie og gas. Hvad er regeringens strategi for at få det potentiale indfriet? Men der har vi jo sammen med branchen lavet en olie-gas-strategi. Vi kan jo kun sætte nogle rammer og nogle vilkår for det. Det har vi også gjort i forbindelse med de forhandlinger, der var i 2017, hvor vi lavede aftalen omkring, hvordan vi får, videreudviklet Nordsøen, og får lavet de investeringer, der skal til for, at der fortsat er en stor dansk deltagelse i aktiviteterne. Og så synes jeg også, det er vigtigt, og der har vi en fælles opgave i uddannelse, at vi har kompetencerne. Derfor glæder det også at se, at der er unge mennesker til stede her i dag, lidt flere end der måske plejer at være. Får vi ikke uddannet nogle mennesker på det her, nogle unge mennesker, der får lyst til at gå ind i det her, får vi ikke gjort det her rimelig sexet, kan man sige. Altså, der er nok mange unge mennesker, der søger hen imod, at det hele skal handle om grøn omstilling og vedvarende energi. Men der er også et væsentligt ben, der hedder olie og gas, hvor der er kæmpemæssige muligheder i virkeligheden også for at indfri nogle af de grønne ambitioner. Der synes jeg bare, at der har vi en fælles opgave.
Og det ved jeg jo er en udfordring. Vi står så stærkt, ikke mindst i området omkring Esbjerg. Men skal vi fortsætte med at have den styrke der, så er der brug for, at der er nogle unge mennesker, der har lyst til at gå ind i det her. Både ingeniører, maskinmestre og mange andre med kompetencer på det her. Og det kræver nok, at vi bliver endnu bedre. Og det tror jeg er en fælles opgave. Det er jo også en del af olie- og gasstrategien, som jeg også har talt med Mads og andre gode folk. Og Martin Runevad. Martin Næsby, undskyld. Martin Næsby og Martin Rune. Ja, det er Martin hele bund. Martin det hele. Men Martin og Martin, så jeg har snakket med Martin og Martin om, hvordan vi løser det her, ikke? Og der har vi jo, undskyld Mads, Martin. Det skal vi jo sørge for, at vi har fokus på kompetenceudvikling. Og lover i hvert fald, vi kommer også til her i salen at tale mere om beskæftigelse og om arbejdsmarked, fordi Claus Jensen kommer fra Metal, og vi kommer også til at snakke om det her med, om der er nogle af de kompetencer, der er i olie- og gassektoren rent arbejdsmæssigt, som man kan bruge måske senere hen i forhold til vindmølleparker i Nordsøen og så videre og så videre. Jamen det er meget, der hænger jo sammen, ikke? Altså ser man på Esbjergs kompetencer, så er det jo offshore vind, offshore olie. Altså, og som jeg ser det, også når jeg har fornøjelsen af at se flere af dem, jeg kender til stede her i dag, ikke? Altså, så er der jo en god sammenhæng, også arbejdskraftmæssigt. Altså, mange af de her ting ligner jo hinanden en lille smule, men det er lidt forskelligt, men ting, man foretager. Ja. Og de kompetencer skal vi gøre alt, hvad vi overhovedet kan for at fastholde. Det er, når man ser lidt på, hvad er det, vi lever af i Danmark, så er det jo i vid udstrækning, så er det landbrug og fødevarer, så er det piller og sundhed, og så er det energi. Altså det er sådan en rækkefølge, det er i det, men altså sagen er jo den, at det der tredjepladsen på energi er i virkeligheden det sted, hvor der er størst mulighed for at vækste. Virkelig at vækste. Og der har vi en fælles opgave, at vi ikke bare vækster med hensyn til de grønne teknologier, men jo også bruger den store viden, vi har, når det handler om olie og gas. Lars Christian Lilleholt, som sagt, der er folk inde på Christiansborg og Folketinget, som også gerne vil have fingrene i dig. Tusind tak, fordi du ville være med os. Det er sjovere at være her end det.